Hej du. Jeg vil lige give jer en lille update, mens begejstringen den er størst. Det er desværre one take det her, fordi at, jeg har ikke så meget batteri tilbage. Jeg står i, det hedder det centrale Italien, vil jeg kalde det. Det er i hvert fald rigtig dejligt varmt. Jeg tror, der er en 28 grader, og min campingplads den ligger dernede bagved et sted. Pigerne de er gået hen og taget en lille siesta-lur, og klokken den er 2:30, så det er ret hot, og det hele det står egentlig stille. Jeg er ude at lunde en lille tur, og egentlig primært teste noget udstyr, selvfølgelig også få lidt motion, så man ikke bliver helt fed i ferien. Det jeg er ude at teste, det er dem hernede, de her Raidlight Trader Shorts, som vi har haft i butikken en måneds tid. Jeg har selv løbet et par gange med dem derhjemme i Danmark, i et lidt køligere klima. Synes det er okay, jeg følte mig lidt sådan lidt 80-agtig hver gang jeg trak i dem, og jeg synes det var lidt mærkeligt. Føles lidt mærkeligt i forhold til at løbe i tights, men hernede i varmen spiller det sgu. Det er en helt anden fornemmelse. De er super dejlige luftige at løbe i. Den der fornemmelse af, at man er helt varm her, hvis man løber i et par sorte tights, og varm på baglåret, i skridtet og så videre omkring bagdelen, den er helt væk. Det er dejligt luftigt, og det føles egentlig bare som at løbe i sådan et par gamle tanketrusser. Selve shortsen har en plastik rundt, som holder dem godt på plads. Herom bagpå har de sådan, til gengæld sådan en lycra stykke stof her. Det vil sige, at elastikken den stopper egentlig her og bliver til lycra herom. Det gør, at de føles dejligt luftige om på ryggen og over lænden. Og samtidig synes jeg, at de bliver holdt godt fast på en god måde. Hvis man normalt har shorts på, synes jeg så nogle gange, at fornemmelsen er, at de kravler en lille smule op, hvis det er altså nogen, der sidder lidt til. Og det gør de her ikke. De holder sig godt fint på plads, af min fornemmelse. Samtidig så kunne jeg egentlig også godt forestille mig, hvis man havde en rygsæk på, at det ville undgå lidt gener i forhold til, at der ikke sidder sådan en tyk elastik, som kan ned mod huden, når der kommer tryk på fra en rygsæk. Shortsen har, ja, de har en inderbuks i, så du kan egentlig løbe uden. Det gør jeg godt nok ikke. Så uerfaren er shorts trods alt stadigvæk. Så er der et par lommer. Der er en lomme her, hvor jeg har et kreditkort med. Jeg løber fra strandbar til strandbar og har lavet væskeflasken lige derhjemme. En lomme herover, hvor der er en lynlåns i, har jeg et lille udklip af et turistkort, og så selvfølgelig noget toiletpapir, der kunne jo opstå noget ferie i mave. Det er vel egentlig det, jeg kan sådan sige om, men det er, jeg må sige, at begejstringen den er noget større her, når man kommer ned og løber i rigtig, rigtig varmt vejr, og der kan jeg virkelig se meningen med det hele, med sådan nogle shorts her. Så kan jeg da også lige vise den her. Det er en ny t-shirt, jeg har ved at teste. Vi har den ikke i shoppen endnu, men den kommer helt sikkert ind. Det er en t-shirt, der hedder Raptor T fra OMM. Den minder meget om performance-trøjen fra Raidlight, vi har i shoppen allerede, men med lidt længere ærmer. Den har stadigvæk den lange t-shirt, og så har den lidt anderledes ryg, som I kan se heromme. Den er sort, og det er et helt sindt sådan net-agtigt stof, der er heromme, der gør den rigtig luftig. Den er lidt længere ned over bagdelen, det vil sige, at den egentlig falder ned over bagdelen og bliver sådan rykket lidt ud fra ryggen, så den føles dejlig i luften her i det varme vejr. Den vil I kunne se i shoppen inden længe. Nu må jeg nok hellere se at komme videre, fordi at jeg har en lille pige, der skal ud og fyre den af i swimmingpoolen. Men I må have det godt ude i...